Velkommen til Anæstesi A til Z. I dag sender vi live direkte fra Dagsheims årsmøde på Scandic Falconer i København. Vi har glædet os til i dag, og især også til at vise, hvordan det egentlig ser ud, når vi taler med en gæsteekspert i studiet. Vi har glædet os til også at optage det, så vi kan dele videofeedet med dem, der ikke kunne være her i dag. Og så har vi selvfølgelig glædet os til at tale med dig, Rasmus, vores første ikke-anestesiolog ekspert. Men ekspert, det er du. Og dagens emne, det er prehabilitering. Og egentlig så kunne det også betragtes lidt som en kontaktannonce med ordlyden. Pligtopfyldende, omsorgsfuld kirurg søger seriøs organiseret anestesilæge til langdistanceforhold i en kompliceret og omskiftelig relation med træningsmotiveret patient. Yes. Og derfor har vi så inviteret en pligtopfyldende, omsorgsfuld kirurg med. Det er jo så dig, Rasmus han er kirurg aktuelt nede på Sjællands Universitetshospital, og øh, her afslutter han snart sin øh, hoveduddannelse som erotankirurg. Derudover så har han en PUD i netop det emne, vi skal tale om i dag, nemlig prehabilitering. Og, øh, da vi skulle vælge dagens emne, så foreslog Sandra, at vi skulle tale om rehabilitering, øh, men var en smule bekymret, for hun kunne se, at øh, hun ikke rigtig kendte kiruren, som vi skulle lave podcast med. Og det er ret vigtigt, især i en øh, livesætting. Øh, hvem, hvem er man, og hvordan kommunikerer man? Jeg kiggede på navnet, og med et smidt på læben, så kunne jeg sige, at du kan tage det helt roligt, Sander. Rasmus, han er min gennemmelde gamle læsemarker. Så ham er jeg ikke bekymret for. Jeg tog telefonen 20 sekunder senere, havde jeg Rasmus i røret, og han indvildede selvfølgelig med at deltage i dag, og det synes vi er fantastisk. Så velkommen til, Rasmus. Det er godt at se dig. Øh, og nu er vi sådan set ikke mere klar på at høre lidt mere om præhabilitering. Åh oh, tak. Tak for det, at jeg måtte komme. Det er virkelig en fornøjelse. Det er første gang, jeg får lov til at være med i en podcast. Ja, det er, det er ikke første gang, du er ekspert. Nej, det er ikke første ja. gang, jeg er ekspert. Det er godt. Ja. Æm, men Rasmus, lad os komme i gang, fordi vi skal lige have defineret det der begreb, prehabilitering. Hvad er det for noget? Fordi jeg kan er også sikker på, at det ikke nødvendigvis er det samme for alle os, der sidder her i rummet. Så vi skal have lidt styr på, om det er noget nyt, noget gammelt, og hvad det egentlig betyder. Æm, det er godt, du siger, at prehabilitering er et alt gammelt koncept. Det er faktisk ældre end penicillin. Det er beskrevet første gang i British Medical Journal i 1921 som en metode til at få substandard rekrutter til første verdenskrig, til skyttegravene, til at få min i nogenlunde fysisk form igennem fysisk træning, ernæringsoptimering og så psychoedukativ optimering også. Og det lykkedes super godt for dem. Og så er der lidt stille, sådan ind til cirka år, 2000. så begynder det at dukke op igen som noget, som man begynder at snakke om til kirurgi og altså anestesiologi. og det er jo, i virkeligheden så er det sådan en, en, klassisk forlængelse af et paradigmskift, der skete lidt inden, nemlig introduktionen af en hard recovery after surgery, fast track kirurgi, hvor man begynder at betragte sådan, kirurgi ikke kun som en kirurgisk teknisk øvelse, men også på baggrund af patientens fysiologi. Og når man sådan ligesom anerkender, øh, som, og der er vi lidt i trække som kirurger, men når vi begynder sådan at anerkende, at, at patients fysiologi har en betydning for, hvordan det går dem efterfølgende, øh, og ikke kun vores evner inde på operationsstuen, selvom vi synes, vi selv er meget dygtige, øh, så er biology king, ikke, og øh, selection is queen, <laughs> og surgical maneuvers is princess princesses. Men når man erkender det, så begynder tanken jo også at komme på, at måske kunne vi øge patientens fysiologiske reserver, eller resiliens mod det kirurgiske trauma, det kirurgiske stressrespons. Og så kommer tanken om præhabilitering. Så den opstår cirka omkring år 2000 med de første modeller, teoretiske modeller, der bliver skrevet der, af en, der er en kanadisk-italiensk forsker, der hedder Franco Carli. Han er stadigvæk i gang. Øhm, hvor man simpelthen prøver at øge patientens fysiologiske reserve inden QG, for derefter give dem samt kirurgisk stress stressrespons og så kommer de hurtigere efter QG. Øhm, og det er, fordi det er udsprunget faktisk af en heart recovery after surgery, allerede startet som en multimodal intervention, altså hvor man prøver at kigge på forskellige parametre. Så det er ikke kun et udtryk for træning. Og det er, jo, det er jo netop det, du har skrevet PUD i, i virkeligheden. Prævaluering ja. også. Så kan du ikke lige kort, meget kort, en hurtig beskrivelse af din PUD, hvad er det du har. Skabt? Jo, øh, Altså min PUD, den er efterhånden en gammel trauer, og der kommer kommet meget ny forskning sidenhen, men det handler om, det er kolorektalkancerpatienter, som primært det er jeg kigget på, det er faktisk kun det, jeg kigget på, øhm, og så handlede det om at identificere højrisikopatienter, og så lavede vi et, et par, par ACTR- og nogle kohorte for at finde ud af, at havde funktionel kapacitet en indflydelse på øh, postoperative outcomes. Et, det havde den, og der brugte vi performance status. Jeg synes ikke, den er særlig god, men jeg kan love dig for, at den har effekt både på langtidsoverlevelse, postoperative komplikationer og alt død og ødelæggelse. Øhm, og derefter så begyndte vi at kigge på de interventioner, som vi ville poppe i den pakke. Og der kan man sige, at det handler om, til at starte med, at få styr på vores population. Hvad er det for nogle modificerbare risikofaktorer, som vi kan gøre noget ved hos vores kolorektalkancerpatienter? Og i vores tilfælde, der kiggede vi på fysisk funktionsniveau, vi kiggede på ernæringstilstand, det er også meget hos kolorektalkancer, og så var det hjernemangelanemi som også er hyppigt forekommende. Og så prøvede vi at lave et RCT, hvor vi tog nogle skrøbelige patienter, i vores tilfælde var det bare performance status 1 eller 2, og så satte vi dem igennem fire ugers multimodal præhabilitering med højinten intensiv intervaltræning, i medicinsk optimering og så iv jern selvfølgelig rygestop og de andre ting også, hvis de havde de problemer. Og så så vi på dem, hvordan de gik med efter kirurgi. Og så lavede vi også et stort, var med i et stort eh, multi, eh, multinationalt multicenter-studie, eh, som blev udgivet for sidste år i JAMA Surgery, eh, hvor vi kiggede på selv det samme. Og til sidst så lavede vi et implementeringsstudie, hvor vi kiggede på, hvad sker der, hvis man sætter det løs i klinisk praksis på en afdeling. Det er sådan en, en klassisk manøvre, hvor man laver sådan et eh, kontrolleret før- efter-studie, hvor vi fandt nogenlunde de samme effekter, som i det er eh, tid. Det var egentlig min PhD. Det var hurtigt. Ja, hurtigt det overflygte. Lad os grave den stille og roligt ned i det i virkeligheden. Og det første, som der jo rammer de fleste af os, tror jeg, det er, hvad er det for nogle patienter, der har gavn af prehabilitering? Og hvordan er det, at vi har udvalgt de rigtige til det? Ja, og det er virkelig et kæmpe spørgsmål. Det er virkelig, virkelig svært at prøve at finde ud af, hvad der er ud fra litteraturen. Øhm, og jeg tror, det er noget af det, vi kommer virkelig til at arbejde med for fremtiden. Og det er også noget, nu vil jeg lade være med at tage for meget AI ind over, men det er noget af det, som vi for eksempel nede på Køge arbejder rigtig meget med, at anvende AI til at identificere det. Fordi det er klart, at den 52-årige maratonløber, der kommer ind om øh, altså han skal jo bare direkte til QG. han har ikke nogen risiko, øget risiko, og vi kan ikke gøre noget ved ham ved at træne ham i øvrigt alligevel. Øhm, men den skrøbelige patient, og det er der, hvor det begynder at blive interessant, det er højrisikopatienten, som har de her ting, vi kan modificere, som for eksempel øh, dårlig pulmonær funktion, øh, hjernemangelanemi, øh, dårlig fysisk form af fejlernæret. Det er dem, vi nok formodent skal fokusere på. Øh, og der kan man sige, det er jo ofte de samme patienter, der fejler de samme ting. Ikke? Øh, og, og det det, er der, hvor jeg tror, vi kommer til at have den store gevinst på det. Fordi den der model, hvor du ser fysiologiske reserve, hvis vi kan stige den, så har man større modstandskraft. Der er jo sådan en, en skjult antagelse i os, at jo lavere ens funktionel reserve og resiliens er, allerede før man går i gang, jo tættere den ligger på den der værdi for, hvornår man udvikler komplikationer, og hvornår man har et dårligt postoperativt outcome, så er det jo nok formodentlig også dem, vi skal kigge på. men altså, som udgangspunkt, synes jeg, at vi skal have en eller anden form for nogle objektive mål. Et af de problemer ved at identificere højrisikopatienter, fra min stol i hvert fald, det er, at vi er enormt dygtige til at sige, at du har en høj risiko. Altså specificiteten er super god, men vores sensitivitet for at afvise, at du ikke har det, den er rigtig dårlig. Og største delen ligger jo i den kategori. Det er jo største del af vores patienter. Og dem, vi kan sige, at du har så høj en komplikation, og du dør af det, dem skal vi nok ikke operere. Nej, jamen det er fordi, jeg kom lige til at tænke på det her med, at øhm, det er jo også rigtig rart at have de der score, fordi de er objek objektive. Der kommer et mål, der kommer ekstra antal procent for mobilitet eller mortalitet eller noget andet. Og øhm, så har vi et tal, vi kan forholde os til. Men jeg kunne også godt tænke mig måske lige at sådan, lige trække det lidt baglæns så sige, altså, hvornår skal vi begynde at score på dem? Ikke? Fordi det der med bare at komme hen til en kirurg og se ham få en score og blive sendt over og tale med nogle andre, det ved jeg ikke, om jeg synes, at det rigtige. rigtigt. nogle gange er, det også, er vi også i et system, hvor nogen har et problem, så bliver de sendt hen til nogen, som skal sige, okay, der vil jeg gerne overtale til Qgi. Hmm. Og så kan vi sætte en score på og gøre noget ved det. Men jeg kunne godt tænke mig, at den der proces måske også handlede lidt om, hvornår skal vi bruge objektive score? Hvornår er det også det her chat decision-making, altså finde ud af, er KIUG i virkeligheden den rigtige intervention, eller er vi allerede nu ved at undgå at sætte et helt apparat, apparat i gang? Ja, ja og der, der er vi jo dybt bagud i Danmark. Altså, det er helt vildt. Altså, fordi der har du store klinikker i England, og de, de fleste engelsksproglige lande kan du ikke få lov til at snakke med en kirurg, før du har været igennem kardiopulmonær exercise test, ikke? hvis du er over 70. Og det er jo, kan man sige, det er jo det ultimative mål. Æh, normalt skal jeg forklare, hvad en kardiopulmonær exercise test er, fordi jeg snakker til kirurger, men jeg går ud fra, at I har rimelig godt styr på, hvad et kondital er, og noget ildomsætning i kroppen. Ikke? Men det er jo cellulær respiration, så det er jo et super vigtigt og objektivt mål. Men du går jo ikke få fat på det i Danmark. Øhm, og det ville være rigtig rart, at man har det inde i den diskussion, ikke? hvor man kunne sidde i rummet, med både patienterne pårørende, kirurgen, anestesiologen og sidde og drøfte. Ikke? Men, men, men lige i øjeblikket, så de ting, som vi sidder i hvert fald og kigger på, der sidder vi jo og kigger på øh, anemi, og der er det specielt hjert Manglen, og der er det jo biokemi. Så har vi sådan noget, der hedder PGSGA, fordi at vi ikke er særlig store fan af NAS i forhold til fejlernæring og underernæring. Og så er, bruger vi noget, der hedder DARCI, som er sådan et Duke Activity Status Index questionnaire. Og det igen, det er jo questionnaires. Det kunne være fedt, hvis man havde noget mere 6-minute walk test, eller i hvert fald et eller andet mere objektivt mål på de her patienter. Ikke? Fordi det er jo det, der betyder noget for ens beslutningstagning at ja, man står med det. Ikke? Men det kræver jo enormt meget system, inden vi kommer i gang. Med andre ord, det er ikke sådan bare lige at udtage de rigtige patienter til lige præcis rehabilitering. Nej, det er ikke sådan, at du går lave en ASA-score, og så siger du... Nej, jeg synes, at ASA-scoren synes jeg er en meget specifik score. <laughs> øh, nu skal vi lige huske på, at dine patienter er jo primært kolorektalkancerpatienter. Ja. Det er bare for at sige, når vi har den her snak, så er det dem, vi snakker om som udgangspunkt. Øhm, og så kommer der også en ting op, især med cancerpatienter, øh, især dem, der har måske endda har metastaserende cancersygdom. Hvor lang tid kan vi tillade os at rykke dem og, i forhold til præhabilitering? Ja, altså lige præcis med stresserende og øh, sygdomme, der, der, begynder det at blive rigtig vanskeligt, hvis de, hvis de allerede har det. Altså hvis de allerede har det. Men hvis vi kigger på, på, øh, på de fleste kolorektale patienter, dem, dem, kurerer vi jo rent faktisk. Altså 60 procent af, alle patienter, der kommer ind, dem, de er jo stadig 1, 2 og 3, ikke? som vi rent faktisk kan, kan helbrede med QGI. Og, og der begynder det at, at blive interessant øh, i forhold til drøften af, kan man tillade sig at udskyde QGI, specielt fordi du har cancerpakken. Øhm, og og det, det er jo et komplekst emne, og man skal have en vis ydmyghed for det. Men øh, hvis i min verden, hvis du har så høj en pæoperativ risiko af komplikationer, og deres indflydelse på det positive outcome har en større risiko end cancersygdom, så er det værd at gøre noget ved det, hvis du har nogle modificerbare faktorer, vi kan gøre noget ved inden. Og det har de fleste. For det er det, der ofte driver faktoren. Og vi ser en relativ risikoreduktion på ca. 50%, hvis man indfører præhabilitering hos de her høje risikoindividere. så det er jo ikke små ting. Og postoperative komplikationer har jo indflydelse på langtidsoverlevelse, livskvalitet, funktionel kapacitet og formodentlig også onkologiske afkomst i virkeligheden også. men hvornår og hvor lang tid har det, det er svært at afgøre. Og det bliver jo et arbejdsmåling. Herhjemme har vi sagt fire uger at det er det, vi vil prøve at arbejde med også, fordi det ligger inden for de normale rammer for både lunge- og hjerteudredning. Og vi har ikke noget evidens, der siger, at du får dårligere cancerrelaterede outcomes med en udskyldelse af QG op til faktisk 60 dage på rectum og 90 dage på kroner, så vi jeg husker men det er jo igen det er jo lavet ud for nogle for nogle kohortestudier, studier og ikke i RCT det ville være dybt uetisk at prøve at lave et RCT hvor vi bare udskyder KIG på cancerpatienter for vi nødt nået hvor når det sig så, så, men det er jo en diskussion man skal have med patienter så er vi lidt tilbage til det der fælles beslutningstagning og have, have flere ind i rummet og nogle flere vinkler på det end bare det rent kirurgiske ikke? og det rent onkologiske kunne man, eller, altså, kunne man tro, at der er nogen, der måske gavn af 8 uger frem for 4 uger? Eller er det sådan en arbejdsrækgrænse, I har sat? Ja, formodentlig. Ja. Der er ikke nogen, der har skubbet den så langt hos os endnu. Øh, og der, der kan man så overveje det. Og det, det interessante ved det, det er jo, at formodentlig så dem, som, som gavner af præhabilitering, øh, hvad hedder det der vil vi formodentlig godt kunne skubbe den en lille smule længere for at få et større outcome, men det er virkelig ikke noget, der er blevet lavet forskning på. De fleste artikler, der er lavet er på de her 30 dage. tænker bare, vi kommer, nu kommer man jo ind på en del, det er jo ligesom patofysiologien og fysiologien i det ja. hele taget, hvad er det, vi kan rykke ved, og det synes jeg jo, det ved jeg også, at en af dine absolutte hjertebørn, det synes jeg, ved at du er spændende, jeg husker jo, på gamle dage, hvor vi lavede store øh, fysiologiske tegninger, som skulle have det hele med og sådan noget, der var du jo meget nørdet, og det kunne jeg jo godt lide. Og det ved jeg også, det interesserer dig her, fordi hvad er det i virkeligheden, der gør, at vi kan rykke noget i forhold til patofysiologien? Og det ved jeg ikke, om du har en, et indtægt på. Jeg ved ikke, en masse testning på det, men vi bruger ikke så meget af det. Jo, altså, det, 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 er interessant, fordi at, at i den kirurgiske passefysiologi, så, så, er der jo meget fokus, på, fokus på det immunologiske respons. Øhm, men det forsætter faktisk nogle vigtige ting. For, for, eksempel hos vores patienter. Et, øhm, det, uanset hvad for noget kirurgi, du kommer igennem, så kommer du igennem et postoperativt forløb, hvor du primært brænder protein af. Det er proteiner, der bliver brugt, og det bliver brugt til at opretholde blodsukker. Det er lidt underligt, men det gør det. Og det er fordi, at man ikke kan forbrænde så meget fedt. Så det er den ene ting. Er jo, det tages udgangspunkt for lean body mass, som i virkeligheden er din skeletmuskulatur. Og der er den passofysiologiske ting, at have en, modstandskraft, simpelthen bare i byggeklodser, jo vigtigt. Den anden ting, det er jo for eksempel sådan noget som jern. Der er fokuseret og lavet rigtig mange studier på anemi, øh, øh, og jeg mener, at det er et dårligt øh, fokusområde. I virkeligheden burde vi kigge på jern, fordi jern det er den vigtigste omsætter af elektroner i hele organismen, og det bliver brugt af samtlige enzymer i kraftcyklus, det bliver brugt i samtlige enzymer i øh, immunforsvaret, og for eksempel også til både roskaskader, indkås eller diverse ting, der skal rydde op efter kraftsygdom og infektioner i øvrigt. Og der tages det jo fra først, før du render rundt med har en hemoglobin på 4,8. Så den del af forståelsen af er vigtig. Øhm, det andet interessante, det er, det er vores fokus på, hvad det er for noget træning, vi laver, og de interventioner, vi laver. Øhm, og der der er jeg jo specielt interesseret i den anaerobe værdi hos vores patienter. Øhm, fordi den anaerobe værdi i min verden, det er i virkeligheden der, hvor du overskrider patientens mulighed for at omsætte ilt øhm, sufficient i hele kroppen. Ikke? Og der mener det er den form for træning, der hæver den anerobet tærskeværdi, som vi fokuserer på, nemlig sådan noget som HIT-træning. Og det er den, vi skal se en øgning af øhm, i, i rent fysiologisk øje med, ikke? Så interventionerne er ikke ligegyldige, hvad vi laver, og hvad det er for nogle træningsintervention, som vi laver. Altså, jeg sidder her og lytter til dig og tænker, det har du da meget godt styr på. Øhm, hvad skal du med en anesthesi Uh, er jo vores aller, aller, aller bedste, bedste venner. Ikke? <laughs> og øh, det kunne være, altså, det er ikke helt lige så mange kirurger, som er som, som er som mig, som interesserer sig over i den anestesiologiske boldgade. Og vi kunne rigtig godt tænke os nogen, som interesserede sig for lidt andet end bare det kirurgiske teknik, som vi står med og det kirurgiske felt. Ikke? Øh, inden, have lidt... inden du får lov at sige mere der, så stiller jeg jo også dig det spørgsmål, fordi når vi begynder at tale om prehabilitering her blandt vores kolleger, så er det jo lidt nyt for anestesien, og jeg er ikke sikker på, at vi, eller vi har ikke rigtig evidens til at bakke den business case op, hvis vi skal kalde det det. Øh, vi har ikke sådan rigtig taget ejerskab for det her område endnu, og vi har hørt oplæg tidligere i dag her på årsmødet, hvor vi har haft geriater, hvor vi har haft alle mulige andre, der har sagt, at det her, det vil vi gerne. Så så hvad er det, når nu du møder op her i dag og søger en en øh, seriøs og organiseret og, og interesseret anestesiolog? Hvad er det, du tænker, vi kan bringe til det bord? Jamen, det er virkelig at bringe det, det tværfaglige ind i det. Ikke? og få hele organismen med, frem for bare det, det rent kirurgiske. Og man kan sige, internationalt set, så er p optimering, den er en anestesiologisk opgave. Jeg ved ikke, hvorfor den i Danmark har havnet hos de individuelle kirurgiske specialer. Og det er også et problem. Fordi jeg lige pludselig stikker kollektivkirurgerne af. Vi er i gang. Men der er godt nok mange andre specialer, hvor at man ikke er påbegyndt endnu, og der kunne anestesien jo passende være en meget stor samlende figur, og måske også bidrage med vidning på viden øh, på tværs. Ikke? Og måske også sådan, lige sætte noget opmærksomhed på nogle af de ting, der er. Vi har jo, lavet jo for nogle år siden med Rune Hassler, jeg ved ikke, om han er i rummet, men han lavede jo et studie, der viste, at en anestes... An det er godt, som lavede, at en, at en anestesiteknik også har betydning, ikke? Og det er vel også jo. der, hvor vi skal komme og melde os under fanerne. Ja, ja, lige præcis, at, at interventioner, små interventioner i den periode kan jo have langtidskonsekvenser. Og det der er der faktisk også evidens for med præhabilitering med onkologiske afkomst. Der skal man nok være lidt, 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 lidt øh, forsigtig, men der er faktisk lavet en, en metaanalyse, der har vist, at stadie 3 kolorektalkancerpatienter har bedre cancerfri overlevelse, hvis de har undergået præhabilitering fem år efter. Mm. Altså, det er jo vildt, at du påvirker de onkologiske afkomst på det her, men det giver. Sådan teoretisk meget god mening. Og der vil jo anestesien jo være oplagt som vores allerbedste venner i den her, den her øh, øh, proces, som vi skal igennem. Og det kan godt være, at geanen over, men, men problemet er så lige pludselig, at jeg er bange for som kirurg, at det kommer til at handle om faldscreening. Ja, det, det tror jeg ikke, der er så meget far for, hvis det er en, <laughs> en læge. Men, men vi har jo en unik viden om den belastning, det er at gennemgå. Ja, præcis. Super good, øh, altså 46 yeah. uger har vi kun til at optimere folk til at stå igennem den kæmpe belastning, det er at skulle opereres, at være under anestesi alle de timer og have et eller andet på forløb, som kan se forskelligt ud. Og det, det kan jeg da godt forstå, at du kommer for, og chancer har I nogen til i dag? Præcis ikke? også fordi, at som kirurg så kommer man til at fokusere meget på de kirurgiske øh, både interventioner og komplikationer. Mm -hmm. øh, og det er i virkeligheden ofte ikke det, der fylder hos vores patienter. Og hvis du sidder med en kirurg, så skal han jo nok sige, at kirurgi er nok en god idé. Ikke? Mm -hmm. øh, og der kunne det være en fordel at få involveret de, øh, anestesiologerne også. Vi kunne jo måske engang imellem finde på at sige, at kirurgi er ikke en god idé. Ja, præcis. Ja. Det kunne for eksempel være en del af det. Ikke? Og specielt med, de, med dem, som de højrisikopatienterne, bør man jo formodentlig drøfte, inden man overhovedet begynder at drøfte kirurgi. Så den det sidste, vi når at tale om her i dag Normalt så varer optagelsen af vores podcast jo åh, timer Men øh, det kan den ikke i dag Så det sidste, du får lov til at, at komme ind på, Rasmus Det er, hvordan ser det her øh, økonomisk ubegrænsede, øh, helt ideelle, optimale setup ud for prehabilitering i dine øjne? Altså, jeg synes jo, at business casen er kedelig Okay. Mm -hmm. øh, men, men jeg kan godt se at den skal jo til, der skal jo noget, noget bread and butter, og der er lavet et par studier der viser at, at, at det nok formodentlig bare løber lige rundt så du flytter bare udgiften fra postoperative komplikationer til en præoperativ indsats men altså for en postoperativ alvorlig komplikation kan du nærmest også få en personlig kok og en fysioterapeut og numbers needed to treat ligger på de studier jeg har set i forhold til implementering omkring 9, og man altså Altså, man har omlagt Danmarks infrastruktur, infrastruktur i forbindelse med øh, acute myocardial infarkt med, non, med, altså med en nummer sådan, på 23. Ikke? Så, så der burde være en eller anden forståelse for det. Jeg tror også, man er i en, i en, en folkelig og en politisk opinion, hvor at man rent faktisk vil have en mulighed for at kunne føre det hen. Og man kan sige, at drømmen er jo en, en, en klinik, ikke de store glasdøre, ikke? hvor man kommer ind som patient, man bliver hentet af kirurgen ind i ambulatoriet, man kan se der, hvor patienterne træner på cyklerne, ikke? og siger, at det er Henning, ham, han skal operere sammen med dig, du kommer til at ligge på stue med ham, I skal også træne sammen. Derovre der sidder diætisten, der er køleskabet her med proteindrik i alle farver og former og smage, ikke? og det er det her forløb, du skal igennem. Nu skal vi ind og snakke om, hvad der er vigtigt for dig, hvordan hjælper vi dig bedst muligt, hvad for en restriktion passer dig, hvad for noget efterfølgende behandling, hvor ligger det henne. Nu skal vi over og snakke sammen. Og hvorfor er det så vigtigt, at det ser sådan der ud? Fordi det ved jeg, at du også med erfaring ved dine studier, og den sydlige del af regionen Øst, øhm, som du er i. Hvad var det for nogle udfordringer, du så der? Jamen altså, man kan sige, det er altså, det sjove var, at dem vi fik med i studien, det er jo det, best of the worst. Ikke? Selvom vi har valgt de skrøbelige patienter, så er det Solrød Strandsegmentet nede hos os, og heroppe, der vil være dem fra Nordsjælland. Ikke? Det, er, det er dem, som har forstået budskabet, dem, som har en eller anden form for øh, finansiel, fysiologisk og et overskud i hverdagen til at kunne tiltage det der. Der var flere, der sagde, at det her det er et fuldtidsjob at skulle i det, det her. Øhm, og, og der har vi bare en forpligtelse som kliniker at prøve at hæve det, og dem, der mest har brug for det der, det er jo i virkeligheden dem, som siger nej. Ikke? Og det er jo den klassiske ved de her interventioner så derfor skal vi have et helt andet sæt op til at kunne håndtere de her patienter. Vi skal måske have en forløs koordinator, der skal sidde og koordinere hver eneste lille transport til dem. Det kan være, at vi skal sørge for, at der ligger en sildemad hver gang de kommer til det efter deres træning, hvis det er det, der begrænser dem. Og det kommer til at kræve en helt anden tilgang til sundhedsudsætter i øvrigt, for at vi kan lave det der personlige kirurgi, hvor vi vælger den rigtige patient til den rigtige behandling til det rigtige tidspunkt, som det er det ultimative mål for enhver kliniker. Øhm, og der tror jeg der, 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 skal, der skal vi have noget erfaring med de der, og det er derfor jeg tror at det der med at have det in house i et hus, hvor det, det du laver det er den her outcome det tror jeg, det, det, det må være den måde at drømme så skal de høre, hvor står Anastasia i det hus der siden af eller? <laughs> ja præcis, nej det, det, det er jo med i, i drøftelsen af, hvad er det rigtige outcome, ikke? og hvad er, hvad er din risiko ikke, fordi mm. det, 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 det er jo en, en svær formidlingsopgave også og en svær forståelsesopgave for, også igennem den og det, hvordan ser det rigtige perioperative forløb ud for den til her dem også ikke? ja fordi det stopper jo ikke der Nej. og det er jo vigtigt at sige at alt det her det skal jo implementeres på baggrund af at du allerede har optimeret det interoperative mm. og det postoperative mm. det, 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 først, det er jo altså, det første der det er jo vel etableret, at der bør være det ikke? vi når ikke mere Rasmus, men således inspireret af din store viden, så håber vi også, at vi kunne inspirere jer, der har lyttet med og set med, til at gå hjem og finde ud af, hvordan øh, præhabilitering øh, i en skøn forening mellem anestesiolog og kirurg øh, kunne se ud i jeres setting med fokus på, hvad er what matters most i den population, I er omkring, og få lavet de rigtige studier, så vi kan lave et, øh, et setup omkring det her. Øhm det kan være, at vi lige skal høre, om der er et enkelt spørgsmål for publikum. Så kan vi godt nå at få det med i podcasten. Man skal bare snakke i en mikrofon. Du kan låne min, Susanne. Ja, jeg synes, det lyder utrolig spændende, og der er der ingen tvivl om, at det betyder meget, at vi får optimeret patienterne. Problemet er jo, at vi som anestesiologer bliver bragt rigtig sent ind i forløbet. Vi ser tit patienterne dagen før eller to dage før to dage før, når de skal optimeres lidt. <laughs> så, så, vi skal jo have ændret det setup. Så vi skal jo være med ved indgangen øh, i den første vurdering, når I får henvisningen. Helt enig. Udover at du siger enig, Rasmus, så fortæl lige lidt om, fordi jeg ved jo, at der er jo lavet forskellige modeller, og det ved du også lidt om. Skal man, er det den, hvad sker der, hvis det er den almen praktiserende læge, familielægen, der henviser? Er det godt nok, eller er det kirurgen, der skal... Hvordan skal vi sørge for, at det bliver tidligt nok? Hvordan bliver det mest succesfuldt? Altså, jeg tror i virkeligheden, at det, man bør gøre... Altså, vi... det den måde, vi i hvert fald prøver at arbejde på det lige nu. Det er jo, at øh, vi prøver, fordi allerede før patienten kommer ind, fordi vi har lidt tidspres med det her, så har vi en AI-model, der kører og giver dem en prædiktion og giver dem en risiko. Så du har 8,9% og så bliver du inddelt efter nogle strata, efter det, hvad det er for nogle ting, du, du, skal gennemgå, og hvad for nogle objektive målinger, du skal lave, og hvad forløb, du skal have. Hvis du er lav risiko, går du direkte til kirurgi, og hvis du har høj risiko, får du en fuld pakke. Ikke? Og så diskuterer vi det til MDT, og ingen har set patienten endnu. Det er meget vigtigt. Altså, der, er ingen har, der er ikke nogen onkologer, der er ikke nogen radiologer, der er ikke nogen, de har været, selvfølgelig været til scanning, og biokemi har vi, og så har vi prædiktionsmodellen. Men der er ikke nogen, der snakker patienten om, hvad de gerne vil. Og det, der er interessant, det er, at det, jeg, jeg tror, at man skal divergere forløbet der, og så sige, hvis vi beslutter os nu, nu begynder vi at arbejde i et højrisiko eller et intermediært risikoforløb, så skal vi tage en separat øh, konference om, hvordan vi, en perioperativ konference, i stedet for, i stedet for okay. en onkologisk MDT, så har vi en perioperativ MDT. Og vi så er med. Præcis. Er det tidligt nok til dig, Susanne? Hun nikker. Ja. Vi skal, anestesiologerne skal med på toget. Jeg tror, det er det, som det er det sidste ord. Lige, hvor vi siger tak for i dag, Rasmus. Tak, for det. tak fordi du gad at komme og tale om rehabilitering med os, øh, og øh, jeg tror, det er tydeligt, at vi skal bruge hinandens kompetencer i højere grad, end hvad vi gør. Så øh, det vil jeg sige tak for alle jer, der mødte op, og tak, fordi vi fik lov til at være her, og øh, vi høres ved.